Den blev jeg aldrig der. Nej, jeg giver. Op igen, Emilian.
Spiller, Benja!
Ils sont villas. Peña! Two goodies, precious time for the Irish! Thank you.
Stop it there, man. Yes, boys, stop. Yes, Villas, Vika, Belva.
Micha! Vorzudanzen. Kom lidt frem, Benja, hvor vil vi gerne være i Europa bolden. Ja.
Yes, William, kom lige igen. Ali, kom lige. Kom bare, Ali. Kom bare, Ali. Her, kom bare stadig så. Kom nu. Kom bare, William. Her, du kan bare lide rum her. Du må gerne snakke den gang. Ali, bliv der. Ali, bliv der. Okay, så skal du vise dig der. Ja, gang. Vilas, Vilas, Vilas. Pas på med at springe like